Har du nogensinde overvejet, hvordan man... Har du nogensinde overvejet, hvordan man arbejder med idéer? Hvordan man får nye idéer? Hvordan man arbejder med kreativitet? Lad os tage en hi-hat her. Ret kedeligt i sig selv. Men hvad nu, hvis man smider noget mere ind i mixet? Okay, der begynder at forme sig noget. Der begynder at forme sig en idé. Hvad hvis man smider endnu mere ind? Så begynder der til sidst at forme sig et billede. Vi begynder at lave en melodi. Det er faktisk på samme måde, at man udvikler og arbejder med idéer. Og lige pludselig, så kan en lille bitte idé blive til noget meget vildere. Mit navn, det er Lasse Wernblad. Jeg er trommeslager. Jeg er filminstruktør. Og så er jeg tidligere elev på Ballerup Musikskole. Det her, det er Eske. Skal du stå i baggrunden, eller hvad? Nej, det går ikke andet. Han er jazzmusiker, musiklærer og bare mega sej. Esker og jeg, vi har lavet et lille nyt projekt her på musikskolen, som vi glæder os mega meget til at fortælle jer om. Men hvad er det? Jo, jeg er glad for, at du spørger. Esker og jeg, vi har lavet et værksted for kreativitet, hvor vi skal arbejde med kreativitet og idéer, og vi skal lege. Og det kommer til at hedde værksted, værket. Hvad fanden hedder det? Iværksætter. Sætte ting i værk. Et værksted. Hvad fanden? Et værk. Sætter ting i verden. Her er det i værk. Iværksætter. I værkstedet hedder det. I værkstedet, det er et sted, hvor vi hænger ud, men arbejder med kreativitet. Det første, man skal forstå ved i værkstedet, det er, at det ikke er undervisning. Man kan ikke gå til i værkstedet. Det er et sted, man kommer. Det er et sted, man er. Kan vi gå op til i værkstedet? Ja. Lige præcis. Det er et åbent sted for alle på musikskolen. Man skal ikke tilmelde sig, man skal ikke gøre noget som helst for at kunne være med. Man dukker bare op. Og når man er oppe i værkstedet, så kan man komme og bare hænge ud, drikke sin kaffe, spille bordfodbold. Eller man kan arbejde med noget kreativt. Man kan arbejde på en idé. Eske og jeg vil altid være der, når vi har åbent, til at arbejde med jeres idéer, til at være kreativ med jer, til at finde på nye ting. Men man kan også bare sidde og male, eller tegne, eller spille musik, som man har lyst. Man kan dukke op i værkstedet med en idé, eller man kan komme uden at have nogen idé og bare vil hænge ud. Ting, som man kunne lave op i værkstedet, det kunne være, jamen jeg vil gerne lære at spille et nyt instrument, jeg vil gerne finde på en festival, jeg vil gerne afholde en koncert, jeg vil gerne male et maleri, eller jeg vil bare gerne hænge ud med mine venner og finde på nye idéer sammen og være kreativ. Vi åbner op så snart vi kan, men vi ved jo ikke endnu helt præcis, hvornår vi alle sammen kan mødes på grund af fede corona. Men det skal nok komme, og vi glæder os mega meget til at se jer fysisk her på musikskolen. Men for ligesom at kickstarte alt det her, så vil jeg først lige gøre sådan her. Og derudover så vil jeg også lave en miniserie, hvor jeg vil lave små videoer til jer derude, hvor jeg illustrerer nogle af de ting, man kan lære, eller de ting, man kan få ud af, og de ting, vi vil arbejde med i værkstedet. Det hele kommer til at blive meget federe og give lidt mere mening, når vi åbner op, og vi kan mødes fysisk her på musikskolen. Men indtil da, der vil jeg lave de her små videoer, som forklarer
forhåbentlig forklare, om man kan bruge som inspiration til, hvorfor man skal komme op i værkstedet. Vi glæder os, og vi ses.